at folk de, de gider at følge med. Og jeg synes det er, synes det er sjovt og inspirerende, hvad hver andre laver. Det sætter jeg stor pris på. Så det skal man altid bare komme ind og få en selfie eller en autograf eller hvad man nu, hvad man nu har lyst til. Ikke? Jamen, jeg sætter, som i forlængelse af det, jeg lige rullede af med, så vil jeg sige tusind tak, fordi I har givet dig at læse lidt om, om mig og hvad jeg render og laver. Jeg har brugt jeres tid på det. Det sætter jeg stor pris på. Og hvis I møder mig på gaden en dag, så kom ind i hen og få en selfie, hvis I har lyst til det. Eller en autograf. Det skal I nok finde ud af.